Hej. Ja, dig. I køen foran P-automaten. Hvad siger du til at kunne springe i køen ved betalingsautomaten over, slippe for bekymring om parkeringstid og samtidig få halv pris? Med PakPak er det muligt. Vores app viser dig den nærmeste parkeringsplads. Du tjekker ind direkte fra mobilen og undgår at skulle rundt og lede efter P-standeren. Med vores smarte parkeringsløsning skal du ikke bekymre dig om, hvor længe du vil parkere, da du blot tjekker ud, når du er tilbage. Slut med at spilde unødig tid og penge på parkering. Smart, ikke? Start med at downloade PakPak-appen til din smartphone. Opret dig som bruger og monter det tilsendte PakPak-klistermærke i forruden af din bil. Du er nu klar til at parkere smart, hurtigt og billigt. Appen viser dig den nærmeste PakPak parkeringsplads. På P-pladsen tjekker du ind direkte fra appen og kan nu hurtigt komme videre med din dag. Parkeringsmarkedet viser parkeringsvagten, at din parkeringstid er betalt, så du slipper for irriterende parkeringsbøder. Når du er tilbage ved din bil, tjekker du ud og er klar til at køre med det samme. Download PakPak-appen i dag og oplev glæden ved en smart, hurtig og billig parkering.